spiller jo Jørgen Gamle Hansen, som er en gammel 70'er bokser. En af dem, der har allerflest kampe i dansk boksning og blev europamester mod alle odds. Min kone, hun drømmer om at få en svømmepøl derhjemme, så hun kan køle lidt af, når jeg kommer for sent hjem fra træning. Altså, det er dramakomedie. Jeg synes, i bund og grund handler det om Hanna og Jørgen. Du kan jo heller ikke bokse for evigt. Der er kun en, der beslutter, hvornår Jørgen siger stop, og det er Jørgen. Bag en hver stor mand, der står en stærk kvinde. Det er hende, der sørger for, at han kan forfølge sin drøm om at bokse. Omdrejningspunktet er en mand, som bokser. Men han bokser ikke kun. Han er samtidig en ægte mand, og han er en far. Som det ser ud nu, kan I ikke beholde huset. Det er en ekstremt genkendelig følelse, at vi er drevet mod noget, som vi samtidig frygter. Hvad siger du til at blive europamester? Jeg siger ja tak. Det er jo noget, som man kan lære at leve med og overvinde. Det er det, som vi ser ske for Jørgen i den her historie. You are more scared than anybody before you enter the ring. And that makes you the bravest man I've ever seen. Det er den dummeste,